ind og dø. Ja, ind og dø. Ud igen og spawn. Ja, vi ses på alle. Ja, tak. Okay, vi har den. Bare kom til det. Hvad med, der er på vinduet der? Ja. Vi skal op. Bare fryk videre. Der kommer en der. Godt skud. Fuck mit liv. Jeg kommer op til dig, Mikkel. Okay, vi har også på højre side. Jeg ved ikke bag mig, og hvordan det ser ud der. Jamen, vores er rykket bag om sig. Ja, jeg kan ikke se nogen op fra. Oh, sorry, sorry. Ah, Matteo kaldte den der. Ja. Ved man, satan, det var lige på albuen, mand. Lyd i øjne, Karsten! Jeg har ikke lige været tænkt det der. Jeg siger, nedenunder kan det være lidt bedre. Tak. Nu gider hun ikke at vaske den mere. Nej, det bliver hun ikke. Det skal bare ud. Du skal ikke vaske slængerne der. Det er ikke mere. Den er på USA. Man skal ikke ud. Der er historie. Det er det tænker jeg. Hej Anders! Gik det godt? Jeg aner ikke, hvor jeg fik trykket fra, men det kan få gjort ondt. Kom bare alt derfra. De har det, de har det! Kom, kom! Jeg går bare tilbage igen! Det plejer nu vel med problemet i den anden ende. Ja, nu er det den her ende. Det er skide godt. Jeg nåede 4 meter. Jeg synes 4 meter er godt. Hvad siger du? Jeg synes 4 meter er godt gået. Hvor fuck kommer de skud fra? Kom nu fremad, gutter, I står stille! Død mand, død mand. Kom, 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 kom. Hvor fanden var det fra? Så kommer der indfaring på. Han med. Hvad siger han? Ja, det ved jeg godt. Sorry, mate. Du fik også kun to.
Godt skud. Kom an! Det er med bæbberen, bæbberen, bæbberen! Oh my. Sorry, mate. Okay, fint. Jeg tror, vi kan gå videre. Vi løber lige ind der og går op. Ja, jeg kommer herind. Der løber med. Kom. Pas på, med bånd, tag bånd, tag bånd! Ja, det er godt løbet, det er det. Det er vel fortjent. Ja, det er godt, Daniel.